User joined your channel. Serveren er åben. Ah, guck mal, ich finde, ne, ist noch der alte. Undskyld, jeg lige var væk. Jorden, serveren er åben. Ja, det er Jørgen. Jeg skulle lige ned og se, hvordan det gik med valget. Nå, jamen jeg sidder og kigger her. Socialdemokrater 82 og Venstre 7 eller... 93. Ja, 93. Hvad hedder det? Og DF er gået frem med 18 mandater. Ja, det er helt vildt. Det er sindssygt. Altså, jeg har ikke noget imod det. Heller ikke mig. Har du ned og stemme i dag? Selvfølgelig. Og du havde ikke noget imod det. Stemte du så DF? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Ikke den her gang. Nå? Denne gang, der vil jeg gerne have at se om Socialdemokratiet de kan blive lidt længere. Se om de kan få noget af det igennem, de gerne lovede os dengang jo, da hun blev statsminister ikke engang. Ej, nu tager du pis på mig for. Nej, det gør jeg ikke. Altså, nu ved jeg ikke, om hvor meget du er inde i politik, men den eneste grund til, at de der ting... Jamen, alt det hun lovede sidste gang, det kunne hun ikke få gennemført på grund af, at der kom jo... Altså, de sad jo ikke og havde regeringen selv jo. Det er det, der var galt jo. De var nødt til at stille det op. Så hvis der sidder 3 eller 4, altså en fra Socialdemokrater, og en fra Dansk Folkeparti, og nogen fra SF, ikke? Og så kan du se, så skal de alle sammen have et stykke af kagen, og så bliver det sådan nogle mærkelige ting, og derfor fik de ikke det gennemført. Jamen, nogle af de ting, hun havde lovet, hun ville have gennemført, var også halvtåbelige med nogle af tingene. Nej, det var der ikke. Altså, det kunne sagtens lade sig gøre, hvis det var, at de sad selv. Men det var et flertalsregering. De dummeste ting her i hele Danmark. Det er... Du hopper lidt, DK. Ja. Ja, jeg tror, det er din connection, den er ikke så god lige nu. Men nå, skiv med det. Det skal nok gå. Har fået indført en kniv, at du ikke engang må gå rundt. Ja, gå rundt med den nye knivlov. Ja, den er idiotisk, de har fået indført. Det ved jeg da ikke, om den er. Det er alle jæger, der ryger på den. Uanset hvad. Niks. Alle jæger ryger på den. Niks. Selv politiets kniv er 100% ulovligt. Niks. Jo, sådan er reglerne. Alle knive, der kan åbnes med en hånd, det er ulovligt. Ja, men en normal jægerkniv, den kan heller ikke åbnes med en hånd. Så er det Hvis stadigvæk ulovligt. Hvis du har fingerfærdighed, så kan den. Ja, men så er det fordi, den der fjeder, den er ikke så god i den længere. Jamen, det er alligevel. Alligevel. De har bevist det, at nogle af de der knive, hvor man er 100% sikker på, at der ikke var ulovligt førhen, har du lige rigtig fingerfærdighed, lige meget hvor stram den er, så kan du godt få den åbnet med en hånd. Jamen, jeg sidder og tænker på dem der, man kan trykke ned på bladet med en tommelfinger, og så vippe den op, at det er dem, man tænker på, når der kan åbnes nej, det er alle knive. Nej, det er sgu alle knive, hvor du kan gøre det der med. Det vil sige, selv en hobbykniv, du kan åbne med en hånd der, hvor du kan trykke den op, den er også ulovlig nu, så ja. Yep. Lol, det vidste jeg ikke engang. Sådan havde jeg ikke forstået. Oplukker, den kender du godt, sådan hvor der er en lille kniv, hvor der du kan skære toppen af vinen af. Den er også ulovlig. Lol, hold da kæft. Det er den nye kniv. Hvis så pus, larmer det for meget? Altså, jeg vil okay, men så kan jeg ikke se fjernsyn. Ja, det er store foldeknive. Nå, okay, så slukker du ikke fjernsyn så? Når du skal. Jeg var henne og prøve på min far. Han har en almindelig lovlig 7 cm på daværende tidspunkt. Den skulle jeg normalt kunne kun åbne med begge hænder, og det kan jeg også normalt. Men så prøvede jeg lige pludselig, fik jeg ordentligt fat, så kunne jeg sagtens åbne med en hånd. Og det er en helt ny kniv. Ja, det er virkelig lidt mystisk det der. Den er ikke sløv i den fjeder der. Nej, jeg troede bare, at da jeg så det der, da de snakkede om det, at det var dem der er beregnet til at åbne med en hånd, altså de der specielle knive der. Man kan trykke ned på siden i stedet for at bladet, så åbner den, og så kan du vippe den om med tommelfingeren. Nej. Der er også... det her er bare... Jeg har også... Du hopper rigtig meget, DK. Ja. Jeg sætter lige min sens. Så, nu væk fra politik og tilbage til jagt. Ja, lad os gøre det. So seid ihr fast auf den Plätzen alle, oder wie sieht das aus? Ja, ich finde den Server nicht. Hast du mal auf den Runtermacht gedrückt?
Der Launcher neu starten, alles klar. Hast du noch nicht gemacht oder was? Nee. Das ist so der erste, worauf andere kommt. Nee. Ich drücke immer oben drauf und alles. Nee, trotzdem finde ich's nicht. Oder? Ja, doch, jetzt habe ich's. Doch, jetzt hat er's gefunden, alles klar. Da ein bisschen Dampf drauf, ne? Jetzt Var det geht's bedre? ja endlich. Det ved vi ikke. Ja, det var bedre. Sådan nogenlunde. Okay, det var sensitivity. Ja, det var meget bedre. Landmand, går der nogle gode svin dernede? Jeg ved det ikke endnu. Jeg kan ikke få hunden til at ligge sådan ned. Men bare lige sådan, det bliver lidt nemmere for vores tyske venner, så tror jeg, hvis jeg begynder at skifte over til engelsk fra nu af. Yes, let's talk English. Okay. Und ihr darfst mitbekommen, Jungs, die Dänen gehen auf Englisch jetzt, ne? Ja. Holy fuck shit. Schulze, gehst du wieder in deine Ecke da hinten? Jo. Dann gehe ich wieder auf meine Position. Oder meinst du, wir müssen noch weiter rechts rüber? Du stellst dich als allerletztes 12 Schweine. dahin, weil du so am weitesten hinten bist zu bauen. 12 Schweine beim Fieder. gerade. Ja, wie, was? Ja, wir schieben, wie, gehen wir mehr Richtung weiter noch? Weiter? Wir stellen uns genauso auf wie gerade, nur halt, dass die am weitesten sind, auch am weitesten laufen. Deswegen laufe ich Ja. ganz in der Ecke, damit wir nicht so lange warten müssen. Kommen eh überall gleich viel Schweine, die laufen hier Ja, gerade ja. runter. Naja, ich weiß, also ja, wir gehen also ganz, du gehst ganz in die Ecke und dann, also okay, verstehe Ja. schon. Weiß zwar nicht, was die Dänen gerade machen, ne? Hvad er I i gang, drenge? Se, jeg får lidt fut på. I må løbe helt op tilbage, forbi det bagerste Hast du tårn. schon welche auf dem Feld gesehen? Ja, wir Kannst du lieben die Ich Ja. guck raus- noch nicht runter, ich bin ganz tief im Wald. Vi er Nee, der ich glaub, næsten. meinst du, Ja. da kannst du schnell laufen hier im Wald? Nee. Ab Okay. 400 Meter und die ab, wenn du schnell läufst, ungefähr. Aber aufrecht geht noch. Aufrecht gehen kannst ruhig. Mache ich aber gerade auch nicht mehr. Kein Bock, dass wegen 2 Minuten länger der ganze Plan scheitert. Ja, das stimmt. Sobald man hier die Kuppe erreicht, sollte man das eigentlich machen, ne? Mhm. Tico, Hunter, where are you going? Mach mal ein paar Striche auf dem Map für den Schulze, wo die Ja. stehen soll. 4 Strichen. Der bliver tegnet 4 streger, og det skal de fordele jer på. Yes. Dolf, du er ude Okay. på hjørnet igen. Okay. Gør noget, jeg rykker mig lidt længere op på hjørnet. Ja, nej, det skulle det ikke gøre. Na, warte mal so. Da, ja. Wisch mal eben hier. Nein, du machst Hier einfach steh hier ich, so an. hier einer. Ja. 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 Wir sind aber 4. Aber ansonsten, ja. Ja, ist ja egal, kann man viel machen. Das Zeichnung ist wieder weg. Okay, machen wir nochmal. Einfach zwischen mir und fertig. Jetzt wir gleichmäßige Aufteilung, wo Ich muss ein bisschen schneller machen jetzt. Warum? Weil die fangen an wegzugehen. Ja, ich bin noch nicht ganz in Posi. Ich weiß nicht, wo was, ja, okay. Oh oh. What's up? Der Hund fängt an zu bellen. Okay. Gut aus. Wie viele sind denn auf dem Feld? Sau viele? Ich sehe 10, nur 11, 2 Stück. 12, 13 Stück. Ah, jetzt sehe ich ein 9 paar. bis 10? 2, 4, 6, Ja, 8, noch 10, gar keine. 12, 13. So, ich bin jetzt auf Position. Ja, ich habe noch ein paar Meters vor mir.
könnte jetzt vielleicht das erste Schwein sehen, wenn ich Glück habe. Nee. Hoffentlich kann ich noch ein paar ansprechen, aber auf die Entfernung glaube ich es nicht. Meinst du, willst du callen? Nö, geht ja nicht. Wenn die am Fieder sind, kannst du nicht callen. So, leg da dein Handy ihn verbändet, den Ich sehe Mäuköder. gar keinen, lol. Ach, Was, du ahnst es nicht. was passiert? Ja, direkt hinter mir ist eins. Pfeil und Bogen. Ah ne, doch nicht, Fehlalarm. Ich sehe gar nichts. Kann es sein, dass das nur aus Renderdistanz Ja, sicher. ausgeblendet ist? Ich wollte schon gerade sagen, ich sehe nämlich nix. Nicht Oh, mal da die ist ein Flieder. schöner Ball, wa? Nee, eigentlich nicht. Maximal 800er, glaube ich. Aber jetzt müssen die aber ein bisschen schnell machen. Gamer, ja, bist du Ich da? bin doch längst da. Noch nicht ganz. Noch 10, 20 Meter. Dann Ja, mach. die stehen doch noch alle an der Fütterung, oder? Nee, die kommen dann ein paar Stücken auf mich zu. Oh, Wo wo hat sich denn Rolf hingesetzt? Okay, da. So, seid ihr bereit? Nein, noch nicht. Ach, komm doch, Mann. Okay, I am bereit. ready and in position. Ja, go. So, get ready. Okay. Aber spät schießen, spät. Ach mein Gott, Oh. jetzt geht's nicht. Dolph, du hast gewendet länger, so die kommen mal länger ab, ey. Okay, sorry. Jetzt kommt gar nichts mehr, oder was? Lol, die drehen alle um vor mir. Die wollen mich doch verarschen. Fuck. Bring die um. Mach schon, ja, wunderbar. Da ist noch welche auf dem Feld irgendwo. Warte. Wie viel hast du gekriegt, Orna? 0. Ah. Ich hab nicht mal eins, ich hab nur einmal geschossen, glaube ich. Ich hab zweimal. Nächste Ich hab Gang, die Ja, es wird wieder Dolph, viel zu früh Scaly gefeuert. Vente, die kommen Ja, ja, lidt tættere på. Die sind einfach alle vor mir. Ja, umgedreht det er on. schon. Fordi Direkt. at de skal være sådan, at de kan få lov til at løbe til skoven. hvor Altså mange sådan så, at de ikke gider vende om, at de helvede løb til skoven i stedet for for sikkerhed. Ja, Aber det er mir on. lief gar keins. Ich hab nix. Aber noch nicht einsammeln, bitte. Stop, heißt einsammeln, jemand weiß Collecting. ich. Collecting, yes. Well, I don't think I got any deadly shot here. She wasn't dead. Stop collecting, please, for fuck's sake. Jeg ved ikke, hvad stop collecting det betyder. Lad være med at samle ind. Vi skal lige vente lidt. Sorry. Told you twice. Hvad leder han efter? Jeg ved det ikke lige helt. Jeg tror, han leder efter, at den store han skød først. Så der er ikke nogen, der kommer til at samle den op ved et uheld, for jeg tror ikke, han havde et billede af den eller sådan noget. Ja, okay. Jeg så også en stor rand forbi mig der. Se. Haha, ich hab die Wildschweine offen hier hinten immer noch. Sind die kaputt? Alter, wieso haben wir denn nur so wenig geschossen? Also ich habe gar nichts geschossen. Ich hab 3 Stück, eins liegt da hinten noch, aber... Ja, Wieso darf sie nicht aufsammeln eigentlich? Ja, weil ich die Spuren noch haben will. Oh Mann, das kannst du ja später machen. Come on. Ja, aber wenn wir jetzt alle einsammeln, dann sind keine Spuren mehr da. Ja, und das ist nur einsammeln. Ich habe nicht Zeit für so etwas. Wir müssen noch Schweine zerlegen und nicht einsammeln. Ja, Kannst du ja Ich denk irgendwann mal, anders aber- machen. na gut. Ich hole eben noch mein Schwein, dann bin ich aber mal am anderen Channel. Weil man kriegt ja doch keine hier.
Wird ja schon auf 170 Meter draufgeholzt. Better aim. I må godt samle jeres dyr ind. Det er i orden. Jeg tror bare ikke, der er flere. Jeg fik i hvert fald ikke nogen dødløsskud ind. Nå, det gjorde jeg. Grund af at jeg skød bare på dem, der rendte foran mig, og så forsøgte dem til at rende ind til andre steder, hvor jeg havde ikke den bedste skydelse. Na, ich bin erstmal wieder oben, Landmann, ne? Nå, wieso denn? Ach, weiß nicht, gerade nicht mehr so viel Lust. Mhm, okay. Bis, ja, ach, vielleicht sehen wir uns heute Abend noch, ne? Ja, alles klar. Til Ciao. Landmand. User left your channel. Hvad er det hvor meget attractiveness er det din tynde har her? 100%. Nå. Min drivjagtsmap har sin på lige nu, hvad er det? User left your channel. 34. Okay. Hvad, skal vi tage en gang gæs? Ja, så vil jeg bare gerne starte ny. Ja, det er også fint. Lav lige en ny start. Yes, det er i orden. Vi kan godt gå over på den anden server. I skal bare gå over og klikke på den, der hedder tog, eller den, der hedder den anden Ja, server i det der det er Honda. fanblad. I behøver sikkert lukke ned her. Ja. I skal bare over på det Honda, og så Nej, skal det I er bare jo- åbne for jeres mic. Ja. User disconnected from your Og han channel. kan stadig ikke finde ud af det. User joined your channel. Altså, jeg har ikke disconnected fra den anden. Nå, det har jeg. Jeg er ikke så god til det her, så.